timer, perfekt. Det skal vi nu. Ej. 你好， Ja. Hvad? Du gad at finde secrets. 站住，不许走。Let's see you get past this. Fucking livleg. Jeg går ud igen. Watch this. Okay. Hvem? Nej. Okay. Okay, greb mig. Jeg må bare lige sætte lidt sniller først. Solbriller eller briller. Jeg nåede ikke at være færdig. Nu skal jeg hele vejen derhen igen. 等等我。 Would you like sparkling or still? Har vi begge den spray? Altså... Kom så her. 冰墙升起 Så 来 det 吧， er det sådan... 瞧瞧这个 Der er sådan... ，This will stop them. Let's see you get past this. 你过来，站住，不许走。冰墙升起来吧，这样可以挡住他们。Let's see you get past this. This was something. 这样可以挡住他们。 Okay. Så skal lad være med det der. Tag den tid. Du skal dø. Du er død. Død. What's this? 冰墙升起来吧，这样可以挡住他们。 Hvem? This was something. Hvem?起来吧， McCree? 冰墙升起来吧。Watch this. Blocking them all. 就过来， Du klarer det. Okay, så det virker som McCree. 起来吧。瞧瞧这个。 Jeg kan altså ikke komme igennem mere. Jeg er fanget her. This was For evigt altid. Hjælp mig. Don't move. Whoa there. blocking them all. Det kan jeg ikke. Headshots only. Jeg kan ikke få headshots på det her. Ice wall coming up. 起来吧， Jeg synes sådan altid, at det ligner, at jeg er derinde i lidt tid, 冰 så 墙 er jeg bare igen. 升起来吧。 Fordi der er sådan et specielt sted, hvor man kan gøre det. Jeg kan lave den forkerte væg. Du dræbte mig. Watch Ja, this. jo. Nej, det Ice wall coming up. gider ikke at virke mere. Jeg kan ikke. 冰墙升起来吧， Okay, så går jeg bare. Farvel. Så prøver jeg bare på at finde ud af, hvem det ellers skal virke som. Nej. Jeg vil finde ud af, hvem det ellers skal virke som.
tror, jeg ved det. Cheers, love. The holidays are here. Wicked. Yeah. Det kommer sikkert til at vide det. Let's try that again. Dashing through the snow. Jeg klarer det. Ja, du må godt dø, så lad være med at dræbe mig. Måske, men jeg gjorde det sådan lidt med timing med bilene, så jeg ved ikke, om det vil kunne virke. Where were we? Nej. Jeg tror godt, man kunne gøre det som Tracer. Vi kan prøve på at fjerne det. Det kan vi godt prøve. Dashing through the snow. Nej, vi gider ikke biler. Jeg tror, det er den der. Hvem er du? Far. Jeg vil altså godt ud herfra. Du kan ikke lave headshot på med den her. Hvorfor er der så mange glitches i Overwatch? Ja. Dashing through the snow. Men ved 18 år, tror jeg. Dashing through the snow. Det er det eneste, du skal ændre. Wicked. Ho, ho, ho. Jo. Jeg synes, vi skader mere. Okay. Through the snow. Okay, jeg skal være Tracer igen, for jeg vil bruge det med det. Cheers, love. The holidays are here. Yes, lad. The holidays are here. Der er stadigvæk noget cooldown til mig. Ja. Men den er på 100%. Seriøst, du finder en eller anden form for glitch. Glitch! Hvor er du? Spawner du bare der? Hvordan? Ja, så vil jeg prøve at komme ind til det, der sker. Det ser ud til, at jeg ikke kan komme derind igen som Tracer. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kom derind, og nu er jeg tilbage. Yay! Jeg er faldet ned i hul.
finde ind i min egen spawn. Jamen, det havde du sat til. Sluttede du kampen? Den burde virke. Okay. Hvad for en? The cavalry's here. Hvad er det? Hå? Okay. Jeg prøver på at komme igennem som Tracer lige nu. For jeg tror også, at jeg gør det her. Jeg gjorde det meget forkert tidspunkt. Hvad mener du? Hvor er der spisebord? The innocent. Her. Det har man ikke. Altså, jeg er kommet op til sådan nogle af de der steder nu. Jeg vidste ikke. Ja. Cheers, love. The holidays are here. Jeg er på vej hen til dig. Ja, men der var lidt det. Vil man dø af det? Hvorfor trykker du ikke bare E? Let's try that again. Gjorde det for sent. Hvad med at skyde mig? Det er ikke mig, der skal dø. Jeg tror i hvert fald, at det er en kløs, vi kan komme igennem der. Men jeg tror lige, jeg fandt et sted. Jeg kan forstå. Nej, det gør jeg ikke. Now, where were we? Det var lidt nemmere at finde det med no Well, cooldowns. that just happened. Jeg vil se, om der er noget, man kan gå med Reinhardt. Clearing the area. Det skal ikke skubbe. Hvad? Kom med mig. Hvor er du hen? Følg efter mig. Jeg er rimelig sikker på, at du allerede vidste det. Det er ikke en glitch. Det tror jeg i hvert fald ikke. Men det er bare, at man kan gøre sådan her. Okay, det virker ikke. Jo, du vidste i hvert fald godt, at man kunne hoppe her. Altså, jeg vil vide, at der kunne være en eller anden glitch i den her. Altså, en glitch er sjov altid.
Ja, så start med at stoppe den, så hopper du. I'll feel sad in the morning. Jeg vil have noget cooldowns igen. Yeah! Nu er jeg jo i bilen igen. Den mægtige ting, som alle har tænkt på, kan blokere en bil. Nej. Hvad for noget? Okay, jeg kan i hvert fald skyde igennem der. Det var det der. Det kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke engang skade mit skjold. Fantastisk. Det var en meget god timing, det der. Du klarede det. Det er jo ikke sikkert. Jeg er så god til at time det med Reinhardt. Jeg er super god til at time det sådan, når den er 10 meter væk, så gør jeg det. Den tror du bare. Jeg kan skifte til en, der kan dræbe dig. Jeg skal lige være sikker, det her det er min spawn. Nej, det er det ikke. Nej, det kan man ikke. Så skubber man bare væk. Jeg tror, Reinhardt er en af det sværeste. Fordi jeg tror faktisk, at vi skal tage lidt her. Farvel, jeg kan ikke komme. Ja, men jeg bliver nødt til at få et hul, hvor jeg kan det. Okay. Det tror jeg ikke. Jeg kommer som McCree. Jeg glemte, at der ikke var noget cooldown, så jeg kommer som en soldier. Justice ain't gonna dispense itself. We're all soldiers now. Jeg ved ikke, hvordan man skal gøre det. Jamen, du brugte også sådan dit super hop ting. Gør du ikke? Så kommer bare ud på vejen. Nej, jeg vil prøve det her. Jeg tror faktisk, jeg gjorde det på det rigtige tidspunkt her. Jeg vil komme ind med soldier. Nej. Jeg dræber dig. Kan vi ikke have no cooldowns igen? Jeg klarede det som soldier. Jeg klarede det med soldier. Jeg har bevist, at det er muligt som soldier. Jeg har lige klaret det. Ja, man skal løbe og så hoppe op på taget sådan. Se. Nu er jeg på det her hold igen. Så vi har bare... Welcome to Oasis. vi kan godt lave E6.
aye, sir. Okay. Jeg kan ikke finde ud af... Fordi jeg ikke kan blive skadet, så kan jeg ikke gøre det. Det er forfærdeligt. Altså, vi bliver nødt til at finde flere glitches. Men, ja, sorry. Huia! Det her, det er fantastisk. Jo, godt så godt. Hvad med det der? Det springer dig i luft. Jo, det kan du godt. Ja. Det gjorde du lige. Det var du dræber mig. Ind med mig. Nå. Jeg klarer det. Hey! Få mig ud ved at hugge mig. Kom sikkert til. Jeg vil... Skal jeg være Junkrat? Okay. Alle tanks er store. Jeg dræber. Ellers så dræber jeg dig. Nej. Gør jeg ikke. Hvad sker der? Hvad? Det her, det ser virkelig mærkeligt ud. Du huggede mig, mens du kom herind. Ja. Altså, jeg tror, det her, det var alt, som vi kunne finde, så jeg har det som om, vi bare skal slutte videoen nu. Okay, men skal vi bare slutte videoen nu? Vi har ikke fundet andet end den her glitch. Skynd dig. Nej, bare dræb det. Dræb mig, så stopper jeg videoen. Tak for det. Farveler.